velkommen til Dasaki Stadium, 30 graders varme i Kypern, og velkommen til U17-EM, den første gruppekamp for Danmark ved sommerens slutrunde for de unge gutter her. Det er Danmark mod Wales. I en spændende pulje, hvor vi også hørte skønsang fra de walisiske unge spillere fra 07-årgangen. Rigtig meget patos, og jeg er mega spændt på det her hold her. Der er jo en alt overtrækkende i forhold til overskrifter, frontangriber. Tito Brobik fra Arsenal, men der er rigtig meget talent her i den her gruppe. Blandt andet kan vi selvfølgelig også kigge ud mod venstre kanten, hvor Olti Hyseni kommer til at agere for Danmark, som jo er en af de spillere i Danmarks startopstilling, der har fået masser af seniorfodbold i den her sæson. Nogle Lassen, som også er anført i dagens kamp, og var en vigtig brik for Jesper Mikkelsen og Søden Andersund. Også fordi sådan et voldsomt pres, men det er altså ganske rutineret af Nora Markmann. Ja, og ærgerligt det er, at spillet ikke får lov til at fortsætte, men det er noget af det, som man vil se fra ham. Han tør egentlig godt at tiltrække sig noget pres fra modstanderne. Her var der altså to op og presse ham højt. Meget omkring Nora Markmann i opspillet nede i midterforsvaret. Den her lange bold kommer så fra Philip Søndergaard op mod Olti Hyseni. Oliver Højer, som er fra FCK, også en af de spillere i den danske startup, der har været inde og snuse til førsteholdsfodbold, har været med på bænken for FC København i Superligaen. Og så har de jo ikke flere af de her FCK'er spillet UEFA Youth Cup, som er ungdomsholdets Champions League. Fedt, når FCK's første hold kvalificerer sig, det så bare hele vejen ned igennem rækkerne, ja, det, og også får den erfaring, som det jo giver at spille mod de store nationer. Man er på vej her, han har været i sådan et stærkt spillet. Og han er markant hurtigere end fra Elkær, men danskeren kommer godt ned. Park lever alligevel, fastholder kuglen, og så er der måske en mulighed for noget her. Og til Seni kigger mod den anden kant. Det er rigtig stærk bold. Rigtig god aflevering over til Sofus Johannesen. Chido er med. Skal måske ind og finde en position inden foran. Sofus Johannesen vælger at spille den en gang baglæns. Morlem til Valdemar Lykke. Oliver Højer her. Han får stærkt tilbage. Morlem og Chido. Første afslutning over kassen. Men gode kombinationer omkring Wales-feltet. Ja, og det starter med den her diagonal for Hyseni, som er millimeter præcis over i fødet på Sofus Johannesen, som i modsatte side, ligesom Hyseni, lige modtagelse af Park jo måske. Philip Søndergaard kigger igen. Oliver Højer. Han får den tilbage. Oliver Højer og en afslutning. Fremragende angreb. Morlem, der får den snedet akkurat forbi den ene opstander. Og det er jo, den mulighed kommer jo, fordi at han, Oliver Højer, han tager det her dybe løb ind foran det walisiske forsvar. De bliver nødt til at agere på det. Og så prøver han flere omgange at spille Chido, men det kommer over til Morlem. Ny erobring fra Danmark og Oliver Højer. Markeret for noget frispark. Det fortsætter over mod venstre side. Ja, det skal han jo faktisk. Han skal i hvert fald ramme målen på, og nok også gode på. Helt alene derinde. Fra Elkær. Det er været rigtig, rigtig stærkt. Og sådan som de fleste landshold gerne skulle spille. Der er fortsat det, der er overtaget. Philip Søndergaard, det går til synes, at det frisbakken ikke. Okay. Der var offside. I det valisiske opspil. Ja, og Elliot Miles har jo, og han nærmest ikke har bolden på egne fødder. Og virkelig kæmper med sammen med sine to makkere derop, Oliver Bostock og Kutsalen. Om overhovedet kom i boldbesiddelse i den her kamp, det har det ikke været endnu. Morlem med et godt drev ned mod det valisiske forsvar. Eller en Nora Lassen, som eksempelvis kan ligge og fordele her. Her var det Nora Markmann, og vi ser også et teknisk overskud hos de danske spillere. Både i forhold til tempo, men også deres position i opspillet. Aflevering, der er lige ved at komme igennem Morlem. De kan ikke rigtig finde ud af, hvad de skal gøre med den. De vil gerne stoppe den. Uha! Aggressiv pres ellers for Oliver Højer, der er lige ved at kunne presse noget frem. Dansk hjørnespark fra venstre side. Det var altså et hjørnespark fra den anden flanke, der gav en kæmpe chance lidt tidligere her i første halvleg. Den her ind omkring Chido, og en afslutning fra
Philip Søndergaard over mål igen. Ja, Tino, han står faktisk også i en gunstig situation her, men Philip Søndergaard kan ikke lade venstrepoten være, selvom det er den dårligste af de to fødder, han har. Det ser vi så også her, men det er jo ikke mange. Altså, de store chancer, der kommer ned, der skal jo på det grund af skole. Pladsen her, Philip Søndergaard, kommer faktisk i problemer. Et endnu skarpere træk for Elliot Miles har jo faktisk skabt det der her ved en helt vanvittig en kæmpe chance til 1-0-føring til Wales. Men nu, Chino modsat. Og han kender det godt. Han ved det godt, de skal være opmærksom på at se den fysik, der er her. Mulighed inden foran. Det er faktisk et meget giftigt indlæg. Det er jo eminent arbejde. Alene mand med fem spillere, så er der Otto Hussein, som kommer ned fra venstre kanten ind i feltet her. Men der ser man en stor fysik. Man ser også den gode beslutning, det gode blik fra sin medspiller her. Og på trods af de 188 cm, så har han jo ret på fødderne. Og har skarpe driblinger, skarpe cuts og et meget kompetent indlæg i øvrigt her. Og så et hurtigt udspark op mod Hussein og Chino. Nu er der gang ind i begge ender. Ja, vi er også lidt ind i en fase af kampen, hvor Wales har held til igen at gå på de danske kroppe og være lidt fysisk i det. Og der skal Danmark jo holde det her boldtempo her, spille sig ud af presset, spille de her skærende afleveringer op til Moralen og Oliver Højer, og ligge og diktere spillet fra Nora Lassen, fra de to stopper, Philip Søndergaard og Nora Markmann også. Så kommer de her situationer. Nu prøver vi at se det igen. Et ligetal i hvert fald i danske højreside, hvor hvem kommer på nedfaldet? Det går Danmark. Og det går Nora Markmann med en afslutning. Og fast. Nora Lassen bliver nede i armen. Spørgsmålet er, om han bare skal falde for at få det. Ja, spørgsmål. Ved du hvad? Jeg tror... Når man følte lidt mere i Sydeuropa, så var han nok feltet som vinden i den her situation. Positioner inde i feltet. Lidt for høj dødbold, synes jeg. Men Danmark kommer alligevel på den. Moralem forvent sig. Igen er det ham og Oliver Højer. Ja, de er så stærke, de to der. Og den mangler hele tiden bare lige en centimeter til den ene eller anden side. 5 minutter tilbage, altså her er første halvleg, Danmarks første ved U17 EM. Wales modstander her i første kamp, og så venter der altså på torsdag et nyt opgør efterfølgende. Den tredje, Østrig og Kroatien, de to andre modstandere i den her pulje. Men lad os da lige se, om vi ikke kan få lidt at gå til pause på. De danske fans, familie, venner på lægterne begynder at bevæge sig mere og mere over mod Danmarks højre side, spillet her i slutningen af første halvleg. Så Rus Johansen prøver at finde Frej Elkjær i et overlap. Ja. Og der skal man måske lige huske tilbage på, hvad der var, der gav de store chancer. Det var egentlig ikke, at man tvang den igennem den tid, man startede åbningen i, men at man faktisk får den vendt ind over, hvor det var højre eller nord næsten. Eller Morale. Og det mangler her lidt til sidst. Man vil gerne tvinge lidt for meget igennem, synes jeg, i den tid, man åbner angrebene med. Og når man møder en modstander, der er så kompakt, så er det ofte i den side, hvor man måske bygger op til at starte med, og så vinder modsat. Det er pladsen her. Men Chino får en aflevering. Nej, det er godt lavet. Ja, han skal næsten bare tage den med ind, for den belisiske stopper. Han er jo på halen. Absolut. Skal igen presse igen, og nu skal Danmark til at sætte tempo, når man er så højt op. Det er enig. Og det var Lassen. For lige screenet. Værksom på, hvor er modstanderne henne, og hvor er de farlige situationer i forhold til en omstilling. Mulighed her, og en afslutning. Hold da. Jeg tror, der bliver sådan lidt frispark mod Danmark. Chino, han er inde omkring. Ja, der er lidt arm på, ja. Ja. Men der er fair nok. Ja, det er mod baglinjen. Ja. Det bliver der lidt skudt op på her. Og hvad så? Wales måske? En stærk Nora Lassen igen. Philip Søndergaard. Imponerende. Får senhed i hans defensive aktioner, Nora Lassen, og det pres, han skal sætte ind og hjælpe sit forsvar. Ah, skidt forsvar, jeg gør det. Ja, han var næsten allerede oppe i hovedet klar til, hvad det var, hvad han skulle udfordre efterfølgende. Så ser vi Pacquiao her ude på højre bakken med enorm fart for Wales. Ja, og der tager Nora Markmann ingen chancer. Han ved godt, han har set.
både Wales og Danmark er måske mentalt indstillet på, at det bliver 0-0 ved pausen. Prøv trods alt at gå højt her til sidst. Morlem, Sofus Johannesen op. Men så er der til gengæld masser af plads til Lewis Gardner. Nu skal de ikke stoppe fuldstændig med at spille fodbold i Danmark. Godt kommet op af Nora Markmann. Så driver han den selv. Ja, det er så godt det der. Rundt om keeperen. Og 1-0 til Danmark. Akkurat som vi troede, vi skulle gå til pause med 0-0. Ja, og der ser vi også, hvor iskold Chico er. Ser en ting, og Lewis Lines, keeperen for Wales, tør jo ikke gå ud. Det kunne måske godt have gjort, at den blev en lille smule, måske en halv meter for lang. Men målet, iskold sparket ind. Men det skal bare tilskrives Nora Markmann også, som jo er så forudseende i den position, han er. Som vi ser her, han træder op. William Miles og går bare op og vinder den duel. Tager et træk mere op mod Mackenzie Bradbury, midtbanespilleren, og så ligger den iskoldt op til Chico til en meget, meget fortjent føring her til pause her til Danmark. Overbevisende af Nora Markmann. Og også overbevisende angriberinstinkt fra Chino, der altså sparker Danmark til pause foran med 1-0. Halvleg på her, de samme 22 spillere på banen til anden halvleg, som sluttede den første, og lad os da bare sige, meget mere dansk dominant, og måske da en lille smule mere skarphed foran kassen, så bliver det altså rigtig godt i den her første gruppekamp ved EM. Og hvor de her to, Philip Søndergaard som har den nu, og Nora Markmann, den anden stopper, som også stod som assist med til målet, de var virkelig toneangivende og dygtige til at sætte spillet fra den danske defensiv. Og så kunne Oliver Højer, Moralem, de to otter på danskerne, altså de to offensive midtbanespillere, de kunne simpelthen koncentrere sig om at løbe og skabe overtal i centrum, som der også sker her. Hvor Moralem trækker ind i banen og skaber et overtal, og så kommer der nogle af de ting, som bare... Spilvindingerne er jo vigtige for at få lavet nogle en-mod-en-situationer, men desværre for ham her og til Hyseni, så har han altså en makker over for sig, som er rigtig, rigtig stærkt fysisk. Lederne gerne over kanterne, og så altså Wales, der har nok i at forsvare. Allerede her igen, godt opspil fra Danmark. Der er plads ind til Moralem. Han vil gerne ind og sparke med venstrebenet. Det gør han også, og den tager stolten. Chance, som vi jo egentlig ikke kan beskrive sådan, men som det bliver, fordi at Lewis Lines her får et ufattigt skidt træf på, og vi har jo spillet den ud til sin venstre bak, til Thomas, som ligger langt ude på vandet, eller ude på siden. Her, han hætter den stærk ind, Sofus. Den aflevering mangler en lille smule. Men igen, meget, meget vågen. Stopper spillet fra Nora Markmann. Tre af de spillere fra Wales, som spiller ungdomsfodbold i klubber, der klinger af noget, når vi snakker om England. Mange af de her valiser er Miles med et indlæg. Godt hættet væk i første omgang. Og Oliver Højer sender den videre. Husseini, og så er der mulighed for, at danskerne kan træde præcis frem. Vi har stående lidt dybt. Jack Thomas med mulighed for en afslutning. Rigtig god redning fra Tobias Breum Harild. Begge hænder på, sikkert og bare ud til et hjørnespark med den. Roberto Risnes fra FC København, der erstatter Olti Hyseini, som jo har været livlig på venstre kanten i første halvleg, haft sit hyr med Pacquiao, Wales' højre bak, og så er der mulighed for at få ny kraft over på den venstre kant. Det kan være cool nu, Philip Søndergaard og ham. De skal modstå det her pres her, de skal finde nogle gode tidspunkter at gå op og bryde bolden på, men samtidig også sætte spillet med noget større ro end det, som kampen har lige nu i sig. Ja, for der er gang i den. Jack Thomas får så også et gult kort. Han rammer egentlig bolden på tackling, men den er for voldsom, ikke? Og han får lige fjernet en dansker inden. Sofus Johannesen får en ordentlig tur, og Jack Thomas til direkte duelander. Ja, en lang bold op mod Chido. Den kan han godt tage til sig. Rigtig godt taget ned. Kig ud mod venstre, hvor indskiftet Roberto Risnes kom farne. Det er det, der var rigtig godt for Danmark i første halvleg igen presset efter en tabt besiddelse. Ja. Oliver Lassen, den danske kaptajn, ligger hele tiden inde på sin sekser position og tilbyder sig. Ja, du får det lov at løbe igen. Her bliver du plads til, at han også skal vende i spillet. Oliver Lassen. Den
her gang lykkes han ikke med sin vending, som han ellers har været så god til i hele kampen, Oliver Højer. Og så bliver der ellers taklet for fulde udblæsninger. Jack Thomas med indlægget. Brem Heil holder ikke fast i den. Og så et dansk frispark, som har været gode i det danske midterforsvar. Her fra bak til bak. Fra Elkjær. Og han bliver inde. Bakkollegaen Valdemar Lykke som midtbane. Ja. Rigtig gode kombinationer. Ja, de skaber bare overtal i bold i danskernes venstre side her ved at du har to midtbanespillere, du har en kant, og så har du så også Nora Lassen fra den defensive midtbane sammen med en bak. Og det gør det svært, hvis man tør at spille med bolden og holde, selvom der kommer pres, det gør vi her igen. Philip Søndergaard tør at spille stille og roligt op. God bold op i banen, og så kommer der så rum på siden også. Stærk spil der. Sofus Johannesen er direkte igennem. Ikke offside i første omgang, og så kigger han fuldstændig til en svær aflevering til Tilo. Ja, det er det. Mere egoisme der. Ja, man kan lige fornemme de der klapsalver til drengene til Danmark. Ja, de skal også være cool i en fase af kampen, hvor der er lidt drama, der er, det er lidt højspændt. Og hvor naverne kan jo spille en et pus, men jeg synes, de er optaget voksent og har mange løsninger selv. Her ved for eksempel at tiltrække sig pres, men at spille sig ud af det på det rigtige tidspunkt. Det kan godt være en udfordring. Her kan Jack Thomas udfordre, at det lykkes, han faktisk også med. Rundt om Valdemar Lykke, som så begår et frispark. Ja, det skal kigge ud. Som kunne være blevet dobbelt målscorer, stor mulighed, kantspilleren havde for et kvarters tid siden. Her går han ud. Og samtidig også ind med Lasse Abildgaard. Det er godt spillet. Det er mulighed. Lasse Abildgaard med et godt træk og et afslutning. Oj! For den sniger sig lige forbi. Der ved du hvad, han gør næsten det helt rigtigt. I situationer som de her, så har Danmark ikke noget imod lige at stille sig ned og få pusten. Der skal nok komme omstillingsmuligheder her. Ja. Et klokkeklart gult kort. Ender spiller udenom. Ja, for siden deres trippelindskiftning er der heller ikke kommet noget. Nej. Hvad viser det? Nej, var det godt. Chiro glider af på en mand. En mere. Ind og sparke med højre ben. Hold da fast. Det er også en stærk, stærk, stærk redning af Lewis Lines. Der var måske revanche for... Man kan ikke kalde det drop, men i hvert fald den der aflevering ud til Johannesen, som kostede 200-målet. Når han først er ret vendt mod mål i Tino, så... Ja, det er jo en kompetent afslutning, det her også. Umuligt at komme ind på kroppen af, og ja, en virkelig god redning af Lewis Lines, der holder det fra 3-0. Ja, det er sådan et mindre harmonika sammenstød med tre folk, der hopper ind i hinanden. Stærk præstation, både med ryggen mod mål i presset og også fysisk. Og et ultra vigtigt og stærkt scoret første mål til nu. Nu står han så noteret for 11 mål i 15 kampe for det danske U17-landshold Chilo, der her bliver erstattet af Nikolaj Tornvig. Altså, helt ro på igen. Godt vendt det her. Tim Jørgensen her stærkt igen. Mulighed for Tornvig. Abildgaard, de løber næsten i vejen for hinanden. Der er ikke noget som at føre sådan en fodboldkamp her i overtiden med 2-0, og så bare kunne køre kuglen rundt, som de gør i øjeblikket i Danmark. Nej. Han vil selvfølgelig rigtig gerne holde nullet, den danske keeper. Og den bold, der den er han ude og har styr ved, det er bare uheldigt, at han mister fodfæstet. Trods alt heller ikke. Nej. Rigtig farligt, da Adam Brett han prøver at dreje den ind der. Den var slået godt her til et hjørnespark. Og så ikke mere. Slut på første gruppekamp for de danske U17-drenge. En sejr på 2-0 over Wales. Og Kjeld Møller Pedersen, det var delt fortjent. Det var meget fortjent. Og det kunne også have blevet endnu værre for Wales. Det må vi sige. Overbevisende på alle fodboldspillets parametre. Teknisk stærkere, hurtigere tænkende.
dygtigere mand til mand, og dygtigere, klart dygtigere som hold, og Wales var idéforladte, også overfor, at de prøvede på at komme ind i duelspil og gøre til en fysisk kamp. Det gjorde danskerne ikke, at de spillede sig klogt til en meget, meget fortjent 2-0 sejr. 2-0 til Danmark. Perfekt fra land her ved U17 EM. Nu venter der to gruppekampe mere. I første omgang er det Kroatien på torsdag. Samme tid, samme sted. Det er altså kl. 17.00 på DRTV og på DR2. For nu siger Ken Møller Pedersen og Mikkel Nygaard tak, fordi I så med.